på bedre tider. Holder ud, smiler, imens vi lider. Det er regn med hver eneste dag. Tillykke med fødselsdagen, skatter. Og nu skal du på arbejde. Okay, farne. Det liv, vi lever, gør et hjerte sejt som læder. Tårer floden bliver til et stort sæt sø. Og tiden passerer vores lille by. Vi ved godt, at vi er født til at dø. Sådan bliver et liv, hvis man er født til at dø. Hvor er den sang trist? Ja, den er trist. Men sådan er livet jo nogle gange, så jeg kan egentlig godt lide den. Kan du? Men den er så anderledes. De ved nok ikke, at musik faktisk kan gøre en glad. Hvor skrækkeligt.